Man er allerede nu i gang med at øve til Grease, som bliver årets musical ved Vilhelmsborg Festspil 2018. Vi fik et smugkig til øvelserne, hvor koreograf Filippa Lund Frederiksen var i fuld gang. Lige nu der står vi til danseprøve inde på Grease, og vi er i gang med at lave den første dans af anden akt, som er sådan en drumroll, mega hurtig, uptempo ting. Så det er lidt spændende. Det er venstre. Ja, fordi vi kommer herovre fra, og så svinger vi her. Yes. Jeg tror ikke, der er så mange, der har prøvet sådan rock and roll før, og det er bare sådan noget, det går sygt hurtigt. Hvordan går det med dem? Det går skide godt. Er de gode? Ja. Bliver det godt? Det synes jeg. Det bliver skide godt. Kom ind og se det. Hvornår er der premiere? Det er den 31. juli. Så ja, der er stadigvæk lidt tid til. Vi har så også noget sommerferie sådan i mellemtiden. Så folk lige kan få lov til at have noget tid med familien, inden vi går i gang og har opløbsperiode. Nu ser det ret prof ud. Mm? Hvad er de unges forudsætninger for at danse så godt? Jamen det er, at man har øvet sig. Og så har vi jo auditions, hvor man ligesom bliver udvalgt, og vi siger, jamen her er noget at arbejde med, og det kan vi godt tænke os at have med i showet. Så ja, at man har øvet sig, og at man brænder for det. Altså helt sikkert det her med, at man udstråler den her sådan glæde og power og sådan noget, for det bliver der bare nødt til at være på en scene. Hvis ikke du kan komme ud over scenekanten, så er der faktisk ikke nogen grund til at købe billetter. Og vi har fat i en masse dygtige mennesker, som bare giver den maks gas. Så Grease i år. Grease i år. Top. Det er det nemlig. Og det bliver overraskende.